Simon Kvam, du er rockstjerne. Hvad laver du til VL-døgn? Ja, det spørger jeg også mig selv om. Det føles lidt udebaneagtigt for mig at være i et selskab af sværvægtere på alle måder. Jeg er blevet bedt om at komme og snakke om en ny start, som jo er overskriften her. Fordi jeg selv går og roder lidt med at sætte noget nyt i søen, nemlig solo. Altså at udkomme med noget musik og noget live koncert i eget navn. Og så prøver jeg ligesom at sige noget om det, og måske kan nogle af de ting oversættes til en erhvervsvirkelighed. Man kan sige, at temaet er på mange måder innovation og forandring. Hvad er innovation for dig? Jamen altså, jeg synes jo, det er altid det er svært det der med det kunstneriske felt over for erhvervslivet, fordi jeg synes jo egentlig, at der er noget væsensforskelligt, nemlig at et kunstværk, et billede eller en sang, eller hvad det måtte være, det er noget, som gør, at nogen ude i den anden ende føler, at de ikke er alene i verden. Og det er ikke der, det nødvendigvis starter, når man innoverer et nyt produkt. Der er man jo ude på at måske skabe et nyt behov. Og i mit tilfælde, eller i kunstens tilfælde, hvis man kalder det at lave kunst, så er man ude på at forløse et eksisterende behov. Men når man så siger, okay, kernen er forskellig, så tror jeg godt, man kan lære af hinanden. Jeg kan godt lære af erhvervsfolk i forhold til, hvad gør jeg så, når jeg har lavet en sang? Hvordan kan jeg komme ud med den på en innovativ måde? Altså i musikbranchen er der jo kommet streaming-tjenester, der fuldstændig revolutionerer det hele og fjerner hele levegrundlaget på nogle måder for bestemte typer musik. Så der kan man jo tale om at innovere og prøve noget nyt, og det synes jeg, der er spændende at høre sådan nogle folk som sådan et sted her omkring. Tusind tak.